Jordan Krasnovich. Og Lars Hansdal Flok, også med 2 point. Og Ingmar Hortensen kommer på nummer 9, Vendtvejen fra Loftkanin. Og det var samtidig Chris Leitz med sin første fejl. En fra Horsens kommer nu med nummer 55, Edmund Reimhold, og en fra BC Copenhagen, nummer 2, Sharif Barfi.
kommer nu nummer 1. Jakob Hoffmann. Ind fra Horsens nummer 32, Jared Chapman. Chris Weitz med Peter Strandberg, stillingen 10-8 til at finde sig på en lille. Første fejl til Røde Vinsen. Oh,
Gold. 22 Tage til hjemmeholdet fra BC Copenhagen. Og første fejl til Andy Ramirez. En fra BC Copenhagen kommer til nummer 28. Igor Bakic. Og det var anden fejl til Andy Ramirez. Nu er første quarter. Kører til hjemmeholdet på BC Copenhagen på 23-13. Der var ikke spillet på banen i nogen af pauserne. Chapman. En fra Horsens kommer nu med nummer 10, Leon Aftonbladino. Let's go!
Far Hot. Kommandant Nummer 7, Elvin Gümrüş. Von FC Copenhagen kommen nur Nummer 14, Laurits Heisfeld. In Kabinze, Kopenhagen, Kammer Nummer 2, Papier Schonarevic. Tredje fejl til Andy Ramirez. Et for FC Copenhagen kommer nu med nummer 2. Sharif Bakhi. Til Sharif Bakhi, ind fra Horsens kommer med nummer 6, der er Rumpio, med 20 kampbar. Ind fra FC Copenhagen kommer nummer 25, Peter Benson. Thank you.
Achterlein til Markia Sanarevic. En fra BC Copenhagen med nummer 9, Hannibal Salomon. Og vores G-series skiftede også ind. Her kom Chris Leitz på banen. God point til Chris Leitz. Han sjette point. Til Søren Barby. Copenhagen er i håndvej, så vi er på straffelinjen. Og det er nummer 21, Kampbar. Thank you.
Thank you.
Norway, Christmas, team playing it. Thank you.
Første fejl til Laurits Halstad. Thank you.
Kabinsi kommen, kann man nochmal oder Züge, da bin ich. Auch die Maria Church in meiner Zufall, da hat vor dem Jahr erst Adidas. In Verhofen kommen Nummer 32 mit Jared Chapman. Chris White's machine wing number 7.
Good job.
den kigge opnæg i kommer nummer nummer 12. Der bliver så der Ravich, og også nummer 28, Victor Fagic kommer ind. Fra Horten DC er nummer 10, Leonardo. Der er lige noget, der kommer på banen. Første fejl til Leonardo Galino. Og på en til på lavet en chance, så du har lavet 13 point i aften.
Fra BC Copenhagen kommer nummer 1, Jakob Hoffmann. Jeg får hejde til fra Kirsten og Levitsch. Thank you.
2-2. Thank you.
各位观众朋友，诸位。
falsche Fall kommen wir. No threes. That's what stay tight. Anything you're chasing all the time. Anything. Yeah, all times are good. Altså 32, der var 2 sekunder. Vi har bolden til at frise i Copenhagen. Og stillingen er 88-90.
Så har vi håndtise foran 91-88, og der resterer 3,7 sekunder. Tak for jeres opbakning. Vi ses på fredag. Og husk jeres affald.